Godt så. Kom an med. Kom at med. Åh, fuck! Hvad fuck laver du? Jeg er allerede ved at miste balancen. Vi har en fætter herovre. Welcome, my friend, and step right up to the ride of your life. Halløj. Uhyggelig klovn. Det ser hyggeligt ud, det her. Så ruller vi. Ui. Okay. Det er vildt, det her. Ej. Ej, jeg falder lige om lidt. Okay. Okay. Okay, der var en ugly fucker. Nu er det uden vores ven. Okay. Shit. Ej. Okay, hvad har vi der? Jeg kan se noget, der gynger. Det er en hest. Det er en gyngehest. Ej, vi er oppe på børneværelse nu. Vi er på børneværelse. Hvad laver vi her? Hvad er det? Ej, der er et barn. Der er et barn. Jeg sidder og græder. Barnet er væk. Barnet er væk. Ej. Åh, oh, nej. Nej, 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 nej. Jeg vil ikke videre. Wow, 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 wow. Ej, var det klamt. Nej, var det højt. Ej, der er hende en klamme pige igen. Åh, oh, nej, nu viser sin film. Ej, der er babygråd. Oh. Oh. Jeg bliver bare nødt til at pause. Nej. Jo, du bliver nødt til at tage over. Nej, kør nu ud. Nej, jeg står... Nej, det kan jeg ikke. Fuck. Du må ikke bare gå.